Vi skal her gennemgå, hvordan man navngiver alkaner. Og den første vigtige forudsætning for at kunne forstå denne video, det er, at når vi skriver molekylerne op, så bruger vi i denne video zigzag-formlen. Kort fortalt, så er zigzag-formlen en anden måde at skrive og tegne organiske forbindelser på. Zigzag-formlen ser sådan her ud, og den måde, man skal forstå zigzag-formlen på, det er, at for hver ende af en streg, eller for hver buk af en streg, der vil der være et carbonatom. Så der vil være et carbonatom her, der vil være et her, der vil være et her, her og her. Bemærk også, at man ikke tegner hydrogen på. Det er altså dermed underforstået, at der på det carbonatom, der sidder her, vil være nogle hydrogener sat på. I det her tilfælde vil der jo være 2 hydrogener. Men for at spare tid og plads, så vil man kun tegne streger til carbon i zigzag-formlerne. Godt. Når vi skal til at navngive alkaner, så er det første vigtige punkt, det er at identificere, hvor mange carbonatomer vi har. Man bestemmer altså, hvor lang ens kæde er, og det er kædens længde af carbonatomer, der bestemmer, hvilket præfiks man får på sit navn. Når vi snakker alkaner, så er det udelukkende enkeltbindinger mellem carbonatomerne, som bestemmer, hvilket navn man får på efter sit præfiks. Når vi snakker alkaner, så vil alle navne blive efterfulgt af AN. Det kommer også i navnet alkan. Det ender også på AN. Hvis man har et carbonatom i sin kæde, det er også den mest simple alkan, vi har, så får man altså et præfiks, der hedder met, eller meth. Og så putter vi A'en på, så hvis man har et carbonatom, så hedder man metan. Og så videre dernedad. 2, 3, 4, 5, 6. Det er en god idé at kunne de første 10. Efter 10, eller efter 12, så begynder den at gentage sig selv. Bemærk også, at efter 4, så begynder de ord, vi måske har hørt før, at tage over. Pentan, det kommer også i navnet pentagon, eller pentagon, femkant. Og hexan, eller hexagon, det er sekskant. Oktan er der også mange, der har hørt om før, især i kemi, hvor vi snakker oktetregel. Det binder sig til tallet 8. Vi kan altså derved bestemme et navn på en alkan ved at tegne en molekyleformel, eller en zigzag-formel. Så for eksempel, hvis vi har et molekyl, der ser sådan her ud, så skal vi med andre ord tælle antallet af carbonatomer, og vi tæller 1, 2, 3 og 4 carbonatomer. Vi har altså 4 carbonatomer, så vi skal over og kigge på vores fjerde punkt. Så den kæde her, den vil have navnet butan. Sådan fungerer det for alle alkaner. Når vi snakker alkaner, så kan vi også komme ind på, at de har nogle forgreninger. Sådan en forgrening, den kalder vi for en sidekæde. Hvis vi har en sidekæde, så får vi en udbygning af vores navn. Det er vigtigt at huske på, at vi stadig bruger de ord, vi kender, også til vores sidekæder, men vores sidekædes efternavn, den hedder YL. YL. Det vil altså sige, at vi kan få en sidekæde, der har navnet metyl, etyl, propyl osv. Det er også steder, vi begynder at kunne genkende nogle ord. For eksempel så har man noget, der hedder propylalkohol. Og det er faktisk en alkohol, som består af propan, og så en OH-gruppe, og så har vi faktisk en sidegruppe med noget propyl. Hvis vi skulle kigge på sidekæderne, så er der også nogle vigtige regler, vi skal huske på. Nemlig, at vi altid tæller vores kæde, og vi altid tæller vores sidekæde ud fra det korteste sted. Det første, vi skal sikre os, det er, at vi har fundet den længste kæde. Så hvis jeg tegner et eksempel på en alkan, der har fået en sidegruppe. Nu tegner jeg sidegruppen i en lidt anden farve, så den er nem at genkende. Så kigger vi her. Det første, vi skal gøre, det er at identificere, hvor lang er vores kæde. Det gør vi ved at tælle. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Vi har altså 7 carbonatomer i vores primære kæde, eller vores længste kæde.
Så vi ved allerede nu, at vores alkan her, den skal hedde noget med heptan til sidst. Det eneste vi mangler, det er at finde ud af, hvad skal der stå foran her. Når vi tæller, så skal vi tælle sådan, at det giver det laveste tal først. Det vil altså sige, at vi kan faktisk vælge at tælle ind fra her, eller vi kan vælge at tælle ind fra her, indtil vi møder vores sidekæde. Nu har jeg selvfølgelig tegnet den, så det giver lidt mening, så her der kan vi jo lynhurtigt finde ud af, at den sidder på det andet carbonatom. Så vi ved altså med andre ord, at vi skal skrive noget med et total. Vi skriver så en bindestreg. Bemærk, der er ikke mellemrum i vores organiske navne overhovedet. Så kigger vi på, hvor mange carbonatomer der er i vores sidekæde. Vi tæller ikke det carbonatom, der sidder nede i vores hovedkæde med. Vi tæller kun det carbonatom, der sidder op for enden heroppe. Og der tæller vi til et enkelt carbonatom, så ved vi, at vi skal have fat i vores præfiks met. Så vi skriver met, og yl, fordi det skal den hedde. Så det her molekyle, den her alkan med sidekæde på, den vil hedde 2-metylheptan. Heptan, fordi den har de 7 carbonatomer i kæden, og 2-metyl, fordi den har en sidekæde på den anden carbon, og den har kun én i sidekæden, en carbonatom i sidekæden. Derfor bruger vi metyl. Vi kan tage et eksempel mere. Hvis vi tegner en alkan, og vi sætter en sidegruppe på her, så skal vi igen tælle, hvor mange carbonatomer vi har i vores længste kæde. Og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Bemærk, at jeg tæller hen her, og man kan også nogle gange komme ud for, at man faktisk skal prøve at tælle op af sidekæden, for at sikre sig, at det ikke er den, der er den længste. Hvis vi tæller her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8, så har jeg i den kæde, der går her, kun 8 carbonatomer. Og jeg har i den kæde, der går her, 9 carbonatomer. Så det er stadig den røde, jeg har tegnet her, der er den længste kæde. Nogle gange kan man også være ude for, at hvis der nu havde været en streg mere op her, for eksempel, så har der faktisk også været 9 her. Og så havde vi også kunnet navngive den ud fra den. Men i det her tilfælde, så har vi stadigvæk den røde streg, som værende den længste. Vi har altså 9 carbonatomer i vores kæde, så vi ved allerede nu, at vi skal hen i noget, der ender på nonan. Det vi så skal have fundet ud af, det er, hvilket præfiks vi skal putte på. Hvis vi kigger, så kan vi for det første se, at i vores sidegruppe, der har vi 1, og vi har faktisk 2 carbonatomer i vores sidegruppe. Hvis vi går op og kigger, så vil vi altså derved finde ud af nu, at vi skal have fat i en etylgruppe, hvor vi før havde en metylgruppe. Hvis vi kigger lidt videre på vores molekyle, så ser vi også, at vi kan tælle ind fra vores endepunkt, som jeg har sat herude, og så vil vi finde ud af, at vi kan kalde den 6-etyl. Men i det her tilfælde, der skal vi faktisk ind og kigge på og se den fra den her side. Hvis vi tæller her 1, 2, 3, 4. Vi har altså kun 4 carbonatomer inden for kæden her, hvor den begynder at sætte sig på. Det er altså her, vi skal tælle fra, og ikke herfra. Fordi her der vil vi tælle frem til 6, og her der vil vi kun tælle frem til 4. Så vores sidste navn, det kommer til at hedde 4-etylnonan. Og det er vigtigt at huske på, at hvis man er i tvivl, så skal man sørge for at tælle fra begge sider. Hvis den sidder i midten, er det naturligvis underordnet, hvad side man tager fra. I det her tilfælde, hvis den havde siddet i femmeren, så havde det været lige langt inden fra hver side. Og så kunne vi have talt fra de sider, man ville. Hvis vi har et eksempel her, der har vi kun én sidekæde. Man kan også have en alkan, der har mere end en sidekæde. Når vi har flere ens sidekæder, så skal man bemærke, at vi putter et yderligere navn på. Det er dem, vi ser her. Hvis der er en, så bruger man mono. Og det er ikke ofte, at man sætter det her på. Hvis man ikke har mono siddende på,
så er det med andre ord det samme som at skrive, at der kun er en. Når der sidder 2, så siger man di, tri, hvis det er 3, og tetra, hvis det er 4. Og så begynder det, som I kan se, ellers at være det samme dernedad fra alkanerne. Så hvis man bare har de første 4 på sidekæderne på plads, så har man, og man kan huske sine alkaner, så er det penta, hexa, hepta, okta og så videre. Det er det samme. Den ændrer sig ikke derfra. Hvis vi skulle tage et eksempel, så tegner jeg en alkan. Og så tager vi en sidekæde på. Og den sidekæde, den sætter vi her, og vi tager en anden sidekæde, der sidder her. Måske heller ikke helt præcis tegnet. Den er altså lige den der. Der. Godt. Det første vi gør nu, det er at tælle, hvor mange carbonatomer vi har i vores kæde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Vi ved allerede nu, at vi har 7 i vores hovedkæde, så vi skal altså kalde det noget med heptan. Vi kigger nu på vores sidegrupper, og vi ser, at vi har en sidegruppe med 1 carbonatom her, og vi har en sidegruppe med 1 carbonatom her. Så vi ved allerede nu, at vores sidegruppe skal hedde noget med metyl. Kan man skrive på. Vi kan også se, at den sidder på det 3. carbonatom i kæden, og vi har nu det tilfælde, at vi har 2 ens sidekæder. Vi skal altså med andre ord op og bruge vores præfiks di. Så vi skriver i det her tilfælde her 3,3 dimethylheptan. Det er underordnet, om der sidder flere sidegrupper, der er ens på forskellige carbonatomer. Man skal stadig bruge præfikset di. Det gælder selvfølgelig også, hvis man har flere. Et eksempel mere, det kunne være, at vi har en alkan. Og vi placerer en sidekæde her, og vi placerer en sidekæde her. Vi tæller vores carbonatomer. Nu skriver jeg det ikke op, jeg siger bare hurtigt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi har igen med en heptan at gøre. Og vi kan nu se, at vi stadigvæk har metylgrupper siddende på. Men de nu sidder på et forskelligt sted. De sidder på det andet og på det 3. carbonatom. Så vi skal altså med andre ord skrive 2,3 stadigvæk, fordi der er 2 dimethylheptan. Det vil være navnet på den her alkan. Vi kan også komme ud for, at vi har sidekæder, som er forskellige. Når vi har sidekæder, der er forskellige, så kører de selvfølgelig stadigvæk vores navngivning her, fordi vi sagtens skal få et eksempel på en alkan, som har 2 ens sidekæder, og så en tredje, der er forskellig. Og det er vigtigt at huske på, at man stadigvæk skal bruge sit monoditri og så videre, hvis man har ens sidekæder. Reglen, når man tæller sidekæder, når det er forskellige sidekæder, det er, at hvis der er forskellige sidekæder, så skal man liste dem op i alfabetisk rækkefølge. Hvorimod ved den ene sidekæde, der skulle de listes op med det tal, som er på det carbonatom, der gør sig gældende. Et eksempel her kunne være, at man har en alkan med 2 forskellige sidekæder, og så 2 ens sidekæder. Jeg prøver at tegne her. Godt. Jeg tegner lige sidekæderne på. Der sidder en sidekæde her. Der kan sidde en sidekæde der. Og vi sætter en sidekæde her. Det vi ser nu, det er, at vi har 2 ens sidekæder. Begge 2 metyl. Og så har vi en tredje sidekæde, der er forskellig. Der kommer endnu en regel nu. Fordi i det her tilfælde her, jeg sagde tidligere, at man kunne vælge at tælle ind fra hvilken som helst side man ville, hvis at de sad det samme sted. Så jeg kan vælge at sige 1, og jeg kan vælge at sige 2. Okay, så her kan jeg så vælge at sige 1, og jeg kan vælge at sige 2. Havde det her været helt normalt, og den her den ikke havde været der, så ville jeg kunne tælle fra begge sider
og det havde været fuldstændig ligegyldigt. Men nu skal jeg også tage højde for, at jeg har en sidekæde mere. Jeg skal nu sørge for, at det er det laveste tal muligt, der bliver mit endelige molekyle. Hvis jeg tæller herfra, så vil den hedde noget i retning af 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er i hvert fald en 6'er der. Og så sidder den næste, den sidder herover 1, 2, 3, 4. Hvis jeg tæller herover fra, så vil den stadigvæk hedde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 herover, men 1, 2, 3 kun. Den anden sidekæde, den sidder kun 3 inden fra den her side her, og den sidder 5 inden. 1, 2, 3, 4. 5 inden fra den her side. Jeg skal altså tælle fra den her side over, fordi sidekæden her, den sidder i den her ende af molekylet, og ikke i den her ende af molekylet. For nemhedens skyld, så skriver jeg lige hurtigt mine carbonatomer på. Og 8. Godt. Det første, jeg konkluderer, det er, at jeg har 8 carbonatomer i min kæde, så jeg ved med andre ord, at jeg har med en oktan at gøre. Godt. Nu kommer den rigtig, rigtig vigtige del. Jeg giver mig selv lidt mere plads at arbejde på. Fordi jeg har 2 sidekæder, og jeg starter med at skrive dem op. Jeg starter med min sidekæde her, og jeg ved, at jeg har en siddende på det andet og på det 7. carbonatom. Så jeg ved med andre ord, at jeg er nødt til at skrive 2,7, og der er 2 af dem, så jeg ved også, at jeg skal skrive de. Og så ved jeg, at de hedder metyl, fordi der er 1 i min kæde. Og så det meste der. Men jeg har altså også en sidekæde mere, og den sidder på det 4. carbonatom, og den sidder så 4. Og nu kan jeg vælge at skrive mono, det behøver jeg ikke at gøre. Men jeg kan se, at jeg ikke har 1, men jeg har 2 carbonatomer i den her kæde, så den hedder etyl. Og så det sidste her. Normalt, hvis man skulle tage den her fra en ende af, så ville man naturligvis sætte metylen her først. Problemet er, at nu har jeg 2 sidekæder, og de er forskellige, så de hedder ikke det samme. Så jeg er nødt til at kigge på dem i alfabetisk rækkefølge. Og der er det vigtigt, når vi kigger på dem i alfabetisk rækkefølge, så tæller vi ikke præfikset med mono, di, tri osv. Vi ser navnet på den. Og min metyl, den starter med et M, og mit etyl, den starter med et E. E kommer før i alfabetet end M, så mit molekyle, det skal hedde 4. Det var lige hissigt nok. Det skal hedde 4 etyl 2,7 dimetyl oktan. Det er meget vigtigt at huske på, at man altså har styr på at skrive dem ned. Hvis der er flere forskellige sidekæder, så sørg for at skrive dem i en klump for sig selv ned i bunden, og så få klistret dem på det endelige molekyle, når vi har styr på det. Her til sidst, så vil jeg gerne vise nogle få eksempler, og det bliver sådan, at jeg tegner molekylet, holder en lille kunstpause, så du har en chance for at pause videoen, forsøge at løse den, og så se, om vi så bliver nogenlunde enige til sidst. Og for at gøre det en lille smule sværere, så kører jeg her i enkelt farve, for ikke at gøre det så sindssygt tydeligt med, hvilke kæder der er hvad. Så den første, jeg tegner, den ser sådan her ud. Godt. Jeg holder din pause, og så går vi i gang med at løse den. Det første vi gør, det er, at jeg gerne vil identificere den længste kæde. Så jeg tæller lige hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg tæller ikke den her over, for den giver lidt sig selv. Men jeg kan tælle til 8, så jeg ved, at jeg skal skrive, at det her det er en oktan. Det næste, jeg gerne vil se, det er, hvilken side jeg skal tælle fra. Og jeg tæller fra den side, der giver det mindste tal. 1, 2, 3, 4, eller 1, 2. Jeg tæller altså fra den her side her, fordi det, der giver det mindste tal. 4 er mindre eller større end 2. Og sådan skal vi altid se på det.
Havde den her siddet herover, så kunne jeg tælle fra begge sider. Havde den her siddet her, så giver det selvfølgelig også sig selv, at jeg skal tælle fra den her side her. Godt. Jeg ved så nu, at jeg har en etylgruppe siddende her, for der er 1, 2, og jeg har en metylgruppe siddende her, for der er kun 1. Så jeg ved altså, at jeg skal tage højde for min etylgruppe først, fordi den er før i alfabetet. Så jeg tæller, hvor mange carbonatomer der er inde til etylgruppen. 1, 2, 3, 4, 5 carbonatomer. Så den kommer til at hedde 5 etyl. Og så kan jeg tage min metylgruppe på, og den hedder jo så 2 metyl oktan. Så det vil være navnet på det her molekyle. Den næste, jeg tegner, den vil se sådan der ud. Flytter den lige lidt op. Og jeg holder en lille pause, så du har en chance for at prøve at løse den selv. Godt. Det første, jeg gerne vil identificere, det er den længste kæde. Så jeg tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Godt. Jeg har altså 7 i min kæde, så jeg ved, at jeg skal have fat i en heptan. Så kigger jeg på, hvad side jeg skal tælle fra. Lynhurtigt kan jeg godt se molekylet, at den er rimelig tung herover i forhold til herover, men for en sikkerheds skyld, så siger jeg 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Jeg skal altså starte herover fra. Godt. Så kan jeg se, at jeg har 2 ens kæder siddende, så jeg ved, at det hedder noget med di, og jeg ved, at det er 1, så jeg ved, at de kommer til at hedde noget med metyl. Den anden, jeg kan se, det er, at jeg igen har en etylgruppe siddende, så jeg skal altså fokusere på min etylgruppe først, fordi den er først i alfabetet. Og jeg tæller 1, 2, 3, 4. Så jeg ved altså, at den skal sidde på den 4. Eller den sidder på den 4, så den hedder 4 etyl. Og så tæller vi ind til den anden. 1, 2, 3. Så skriver vi 3,3. Og der er 2, så jeg skriver dimethylheptan. Molekylet her hedder altså 4 etyl 3,3 dimethylheptan. Og min D, det ser lidt forkert ud, men det overlever vi nok. Den sidste, jeg gerne vil tegne til jer, den ser sådan her ud. Og jeg flytter den lige lidt op. Godt. Det første, jeg gerne vil gøre, det er at identificere den længste kæde. Og jeg tæller 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Jeg har altså med andre ord en kæde, der går her. Selvom jeg tegnede den, som det her det var hovedkæden, og den sidekæden kom her, så bliver den længste kæde altså lige pludselig den her vej nedad. Og jeg talte til 6, så jeg ved, at jeg har med heksan at gøre. Og vi kigger på, hvor vi gerne skal tælle ind fra, fordi nu ved vi jo, at sidekæden den forgrener sig ud her, og ikke herned. Så 1, 2, 3, 4, eller 1, 2, 3. Skal med andre ord tælle 3, for det er det mindre. Så den kommer til at hedde 3. Og der var 1 carbonatom på min kæde, så den hedder metyl. Heksan. Det er vigtigt altid at identificere den længste kæde. Der vil være mange af jer, som måske ved et uheld har kommet til at kalde den her for 5 af dem. Altså 1, 2, 3, 4, 5. Så har jeg kaldt den en pentan, og så måske 2 etylpentan. Og det er tilfældet ikke rigtigt her. Hvis vi slutligt skal prøve at opsummere, så har vi altså følgende regler. Sørg for at finde den længste kæde. Se om der er sidekæder. Hvis der er sidekæder, så skal I tælle ind fra den side, der giver det laveste tal. Og så skal I, hvis sidekæderne er forskellige, sørge for at liste dem alfabetisk. Når I har været igennem det her, så har I forhåbentlig nu styr på navngivning af alle alkaner.